De sidste 6 år er der blevet skåret på velfærden, hver eneste gang regeringen har fremlagt en finanslov. Der er blevet givet masser af skattelettelser, men der har ikke været råd til ordentlig velfærd. Og derfor er der rigtig mange forskellige mennesker, der samles i dag, for at sige til regeringen, at nu er det nok. Her står vi sammen med alle de uddannelsessøgende fra gymnasier, universiteter og tekniske skoler, som siger nej til beskæring og uddannelse. Der er blevet skåret næsten 9 milliarder de sidste 6 år på de danske uddannelser, mens regeringen snakker om, at man vil have uddannelse i verdensklasse. Vi har været til at mødes med alle de andre, alle mine kolleger hjemmefra.